år, men jeg tør ikke gøre det. Der er ikke nogen spor her, på sig. Den vej. Gør de det? Ja, der er mudder over på... Ja. Ja, det kan du se her. Jeg har den som højre her på 567. Thank you.
jeg er fedt. Det er terræn her. Selvom at... Kom her, de skal tage et aftenskurs. Så